Vi er her ved Fønstranden i Middelfart Kommune, og vi har været ude at fiske med en hel gruppe forældre og børn, og har fanget en masse forskellige fisk. Her der har vi blandt andet fanget næbsnoge. Hun viser her, prøv at gå tættere på her og kigge her. Der har hun fanget en næbsnoge, der er så rigtig flot i farven, sådan en lang, tynd fisk. Prøv at vise den frem en gang. Prøv at vise den frem op til kameraet der. Ja, det er to. Rigtig flot i farven der. Og vi har fanget tangnåle her. Sådan en der. Pige, den her. Ja, det er rigtigt. Det er en pige. Og det er, hvor æggene er. Ja, prøv at vise fladfisken frem der. Ja, rigtig fin lille fladfisk fra i år. Og masser af rejer og putlinge, der er marsvinenes livret. Og tangsnarer og en masse forskellige fisk, vi har fanget her, som sådan en strandaktivitet. Så der er masser af blå oplevelser at hente, når man går ud med vaders og fiskenet på stranden. Her der har vi fanget det her dyreliv her, 500 meter hen ad stranden, så er det noget andet, vi fanger. Så god tur ude i det blå.